Viggo her. Og i dag der skal vi spille noget med Minecraft med Svend og specielt med Emil. Nå. Skal jeg fortælle, hvad det går ud på, William? Ja, jeg synes, du det skal få lov til det. Det går ud på, at vi alle sammen joiner en build battle, men det er ikke team, vi skal bare være solo. Så, er I klar til, at vi joiner, drenge? Nej, prøv lige at vente. Jeg inviterer jer. Fordi så kan man gøre noget meget smart. Det vidste jeg ikke. Så lærte jeg også noget i dag. Ja. Hvordan fanden joiner? Chatten op, tryk på det. Sådan der. Ja. Okay, så mangler vi bare Svend. Er I klar? Ja. Og det er ikke team, men det er solo. Jeg vinder det her. 100. Hej, det gør jeg kraftedeme. Ej, Jeg vinder. Jeg vinder kraftedeme, jeg er kraftedeme lort. Men drenge, vi skal give, hvad vi synes, det er uanset, okay? Santa Claus. Okay, vi skal bygge julemanden. Yeehaw. Har han ikke hvide sko? Jo, han har. Nej, det er pis. Har han pissko? Wow. Ja, okay. Jeg skal lade. Okay, lad mig gætte. Han Jeg laver 2D. P, hvis du gør det. P. P, hvis du gør det, så Så giver giver jeg gas. den pubi. Ja, det gør jeg godt nok også. Ej, det var gas. Eller jeg giver den faktisk mere end pubi. Altså, jeg vil sige julemand røde sko. Jeg giver ham sort sko. Jeg kan ikke huske. Okay, et sko efter det andet sko. Nu skal I huske, nu skal man ikke hoppe på tricket. Too big, never gonna be finished. Og hvis I ikke kan forstå en, så betyder det ikke kan forstå, eller bliver jeg aldrig færdig. Ups. Og det er det, som jeg tror, vi kommer til at se rigtig meget af. Jeg troede, der var en, der stod og kiggede på mig. Kan man nok til at se det for mig. Har du da bygget sådan en kæmpe... Jeg har bare lavet fødder. Jeg laver en sej detalje, tror jeg. Så måske folk kan forstå, men det kan folk højst sandsynligt ikke forstå, fordi det er folk. Så. Nå, men så kan vi jo lige fortælle lidt om os selv. Jeg hedder P. Jeg elsker. Nej, du gør ikke det. Nå, men P, nu giver jeg lige et gratis shoutout. Alle jer, som har lyst til ham der... okay. Ham der, Emil, han, eller Emil PB12, han laver også YouTube. Han laver CSGO, Frags og det, alt det der. Og ham vil der være et link til nede i description, eller beskrivelsen. Så ham tror jeg I er meget velkommen til at gå ud og tjekke ud. Ja, hvis I har lyst. Ja, jeg tror han bliver rigtig glad for det. Så Ja. gør gerne det. Ej, kun 2 minutter tilbage. Fuck. Tættere på 3. Jeg skal være ærlig. Gud bevis. Jeg er allerede snart færdig, så... Jeg satte så all in og lavede et rensdyrs. Ej, det var en joke, dreng. Det var en joke. Fanden er der en God hudfarve, joke der er alligevel. pink. Pink som hudfarve. Han spiller sort, er det ikke? Jo, det er det. Okay. Så har han en hvid hals. Jeg har lavet mit brun, men altså... Det her hoved, det bliver totalt fucked up. Den her, den kommer altid ikke i super. Ja. Ej, P, jeg mente det ikke. Jeg mente det altså ikke. Nu skal du ikke begynde at suge. Jeg kan godt lide, fordi jeg har gjort sådan, så det ser meget sejt ud. Så ligner det seriøst, at det er svampe, som jeg laver det hele med. Hvad laver jeg? Han har sgu da ikke rød hud, har han? Jeg har givet ham rødt hoved. Kæft, jeg er klog. Nå, drenge. Fortæl noget om jer selv. Jeg havde Emil rigtigt. Ja, mere. Jeg kan ikke huske det. Adresse! Ej, okay, Peter, skal du ikke fortælle. Jeg bor i... Ringkøbing! Nej. Kæft, jeg er pro til at gætte alligevel. Har julemand sort øjne? Der er man fandme. Det tror jeg ikke, jeg giver Ha! mig. Det er det lige med et dyr. Det kan jeg godt forstå. Wow. Vi giver ham det klassiske fjes. Shit, 1 minut tilbage. Goddammit, jeg nåede der. Fuck, det lader vi blive handicap.
Alle kommer til at give mig 7. P. Basic. Hvad? P dagligt. Det er det. For mig især skal jeg så dårligt til Minecraft. P, nu skal du sgu ikke undervurdere dine egne kræfter. Nej, jeg kan bestemme det. Gave. Det er en lille gave. Godt nu at lave det på 15 sekunder, P. Mhm. Ja, jeg er sådan godt tilfreds med mit. Det er jeg godt nok ikke. Det er godt nok Det er dårligt. fint nok. Det skal nok gå. Jeg vinder nok ikke, men... Det gør jeg nok heller ikke. Nej, 1 sekund tilbage. Hvis jeg bare havde haft 1, Ja. 2. Ej, hvor er det 2 klamt. D-pick. Super pup. Jeg sagde et Men jeg kan bandord godt på lide optagelsen. Det var ikke så godt. Ja, hvad? Jeg sagde et bandord på optagelsen. Jeg er, sgu... Det er pik. jeg er kraftedeme lidt glad, mand. Okay, det er ikke så godt det der. Det må jeg sige. Hvad er det? Sådan... Det ligner lidt en julemand, som har været inde i en eller sådan en vaskemaskine, så alt han tager bare... Det ligner lidt en Drenge, sok. så vil I ikke glæde mig til at se min. Det er din P. Det ligner en king. Det ligner en Du kinguru. har ikke engang lavet det hvide på samme side på benene. Han har ikke engang fået en mund. Det er mig. Nej, Det er mig. det ligner bare meget min. Okay, han vinder over mig. Jeg giver den OK. Fordi den er faktisk... Hans skæg, det er sådan lidt fugt. Ja, den anden er sgu pæn. Nobbet Thop. Prøv at se, han er... En handicap. Prøv at se på tynderne. Han plejer sgu at være lidt buttet. Okay, jeg laver også lavet den sådan der, William. Jeg kunne ikke nå mere. Det er min. Hans skæg er fucked up. Ja. Mund. Jeg synes, den blev fin nok. Jeg klager ikke. Jeg kan se en Legendary og en Epic. Den snimmede med julemandstøj. Drenge, hvad stemmer vi om den her? Super puppy, I guess. Prøv at se den bagfra. Det er lige meget. Man skal jo se den forfra. Ja, jeg kan godt se julemanden. Wow. Hvor er julemanden henne? Ew. Står der seriøst ikke noget specielt her til stedet? Hvad står der? Ew. Ja. Den er næsten grim. Hvad giver den på? Okay, ja, den er godt nok også. Jeg synes bare ikke, den er så pæn. Det er flot. Ej. Jeg kan se 2 legendaries, 3 legendaries. Hvor er julemanden henne? Nå, det der noget gaver. Hvad er det her? Rip. Så er der rib et sted. Det er rib, vil jeg sige. Nej, det gør jeg ikke. Nej, jeg skal se ham herfra. Den er da meget sød. Den får en pup. Den er sød. Han har faktisk lavet en tyk med der. Ja, men prøv at se en skæg. Og hvor er hans bælte henne, og hvor er hans sko henne. Har han et bælte? Jeg sgu da. Jeg fik en Nej, hvor er femte. den vendt. Jeg fik en 4. Jeg fik en 12. Godt, P! Giv en P en god hånd. Giv P en god hånd. Den havde altså også lidt fortjent at vinde. Den er lidt pæn. Jeg Nå. er dårlig til at bygge. Men nu er vi jo sjovt nok i hver sin lobby. Så Ja. har I noget at sige, inden vi runder videoen af? Nej, farvel. Hej. Hej. Så, BB. BB, VP.